Hvordan staver du til Michelle? M-I-C-H-E-L-L-E. Ej, er det ikke flot, hun kan stave til Michelle? Hvordan staver man til Simone? Nå, hun går kun i 0. Ja, altså, det synes jeg er flot. Hvordan staver man til far? Ej, det er nemt. Ja. Det er altså flot. Hvor er det flot, Amalie. Du behøver slet ikke gå i skole. Og så rødvindsglasset over. Ja. Jeg tager lidt af familie. Hvad er det så for ej, tak for pizzaen, at jeg smager. Åh, Amalie! Hvad skete det, skat? Hvad laver du, skat? Jeg tror...